Det bliver da hårdt. Jeg mangler 10 nu. Så Johnny, var det godt? Johnny, kigger nu op. Johnny, her. Johnny, her. Vi skal jo lige have bevis på, at det var dig for helvede. Hvordan var det så? Hårdt. Var det meget hårdt? Hvor mange tog du? 50. Kig op, mand. 50. Pilleret af. Dygtig dreng, Johnny. Dygtig dreng.